Velkommen til TVM, Multimedieklubbens lokal-tv. Vi sender lokal-tv til Lolland og Falster. Og i dag lægger vi ud med TVM-nyhederne, hvor vi blandt andet skal med til strandhåndbold på Hestehovedet, og vi skal også kigge nærmere på Horbelev Festivalen 2015. Og derefter skal vi kigge tilbage på weekendens arrangement i Nykøbing. Det var Stafet for Livet, der blev arrangeret på det gamle atletikstadion, og vi taler med formanden for Stafet for Livet for Guldborgsund Kommune. Og så er det tid til endnu en gang Festuge-TV. Vi skal tale med Basim og høre lidt af hans musik, og vi har også fået fat i Johnny Deluxe, som netop er blevet gendannet. Derefter skal vi med til et cykelarrangement, og endnu mere musik byder vi på. Vi skal i selskab med Maribo Jazz Festivalen høre nogle dejlige toner. Og så slutter vi af med en flyvetur. Vi har været rundt og flyve over Lolland Falster og kigger ned på de fleste af byerne. Velkommen til Lokal-TV. Her er TVM-nyhederne. I weekenden fandt arrangementet Stafet for Livet sted. Det var på Nykøbing Atletikstadion, og vi taler her med formanden for arrangementet. Det er jo de sidste 24 timer, det er kulminationen på det, en masse frivillige har brugt 10 måneder på at bygge op. Så har vi startet på at opbygge selve stafetpladsen. Her den startede vi med at opbygge torsdag og blev færdig til stafetten åbne. Og nu er vi ved at pille det hele ned igen. Så det er 10 måneders hårdt arbejde. Og så har vi jo haft 30-35-40 frivillige ind over ved selve afviklingen her. Og det er jo et nødvendigt antal for at kunne afvikle et arrangement her. Vi må tænke på, der har jo været op mod 800 tilmeldte fighter og holddeltagere. Efter TVM-nyhederne lader vi formanden uddybe mere omkring arrangementet. Den 22. august blev der holdt strandhåndbold på Hestehovedet på Vestlolland. Det var arrangeret af Håndboldregion Øst og Nakskov Håndboldklub. 15 hold havde valgt at bruge denne flotte sensommerdag på stranden til at lege lidt med den runde kugle. Der blev spillet på 4 baner, og der blev vist rigtig meget flot og til tider anderledes håndbold. I den kommende weekend er der trokkershow og krammermarked på travbanen lidt uden for Nykøbing Falster. Det er allerede fredag eftermiddag, at lastbilerne begynder at rulle ind, og hele weekenden igennem er der mulighed for at gøre en god handel, se de store lastbiler eller prøve en karusel, for Tivoliland er også på pladsen. TVM kommer selvfølgelig også forbi med det store fine kamera og laver en reportage, som du kan se på næste mandag. Forrige weekend blev der afholdt stor fest i Horbelev. Det var Nordøstfalsters Fremtidsforening, der stod bag arrangementet, der nu for andet år løb af stablen, Horbelev Musikfestival. Her ser vi klip fra arrangementet. Det er sjovt, at vi kan samle nogle af de lokale borgere, og jeg synes, det er sjovt at høre lidt god musik og være sammen omkring det. Og vi hygger os med lidt at spise og lidt at drikke osv. Så er vi jo så heldige, så vi er rigtig godt vejr jo. Hvad består din tjeneste i dag?
Ja, sådan ret beset, så har jeg fået lov til at være med til at sælge pølser her i pølsevognen. Det er sådan det meste af det, jeg gør. Ja, det er jo lige så meget, som det er hyggeligt at have en pølsevogn i byen. Det har vi normalt ikke, jo. Så er det meget sjovt at kunne få en gammeldags ristet pølse og en hotdog og så videre. Det er der mange, der synes, det er egentlig meget sjovt at have sådan en gang i sådan en vogn der. Vi vil på et senere tidspunkt vise et længere indslag fra Horbelev. Det var, hvad vi havde valgt at bringe i TVM-nyhederne i dag. Nu skal vi tilbage til Stafet for Livet og tale med formanden. Jeg står her med formanden fra Stafet for Livet, Niels, Nykøbing-afdelingen. Hvordan er den her weekend gået, som startede i fredags? Det er jo ikke kun en weekend, det her. Det er 10 måneders forarbejde, som er gået forud. Vi startede på at planlægge det her i november sidste år. Det her, det er kulminationen. Det er jo de sidste 24 timer. Det er kulminationen på det, en masse frivillige har brugt 10 måneder på at bygge op. Så har vi startet på at opbygge selve stafetpladsen. Her, den startede vi med at opbygge torsdag. Og blev færdig til stafetten åbne, og nu er vi ved at pille det hele ned igen. Så det er 10 måneders hårdt arbejde. Og der har jo været mange med ind over. Hvor mange frivillige har I? Jamen altså, vi har jo en styregruppe, som består af 10-12 mennesker, og så har vi jo haft 30-35-40 frivillige ind over ved selve afviklingen her. Og det er jo et nødvendigt antal for at kunne afvikle et arrangement her. Vi må tænke på, der har jo været op mod 800 tilmeldte fighter og holddeltagere. Så har der været en masse tilskuere, familie og venner, der er kommet her. Så der har jo været 900.000 mennesker, der skulle serviceres her inden for det sidste døgn. Og hvor mange hold har der så været med i år til selve, selve gangen? Ved du det? Selve stafetten har bestået af 27 hold og 707 deltagere. Og så har der så været 79 fighter, og så har der så været alle de frivillige, har også jo, som også skulle være en del af det. Altså, vi har gæster, og så vi har teknikere, og så videre. Så vi har været op mod, når alle har været samlet her, som jeg tror, de var i aftes til vores lysceremoni, så har vi været op mod 1000 mennesker samlet på Atletikstadion i Nykøbing. Og hvordan har arrangementet sådan i helhed her de sidste par dage gået for jer i styregruppen og for gæsterne, sådan som du kunne mærke det? Også i styregruppen og de frivillige, vi har ikke haft nogen som helst problemer. Vi var færdige i god tid med at bygge op. Vi bygger op i god ro og orden, altså god stemning, humoristisk stemning, jokende stemning. Og jeg har gået rundt her, som formand har jeg gået rundt flere gange i de sidste døgn og besøgt de forskellige holdtelte og talt med dem. Og alle er meget, meget positive. Alle giver udtryk for, at det var et godt arrangement. Vi kommer igen til næste år. Nu har I jo haft en stor scene ligesom sidste år. Kan du fortælle lidt om den? Om den her scene, I har her, og der har været en stor skærm også jo. Kan du fortælle lidt om den? Jamen altså, det er jo nødvendigt her at have sådan en scene. Vi skal have en god, solid scene, som vi har oplevet de sidste par timer, det er blæst op. Vi skal have en scene, der kan holde til det. Vi skal have en scene til alle vores frivillige optrædende, fordi optrædende, alle vores kunstnere, hele vores underholdning er også frivillige. Det er doneret hertil. Scenen er doneret. Al teknikken er jo det store hele doneret til os. Og storskærmen, den er en meget, meget væsentlig del af vores sponsorarbejde, fordi det er en meget, meget væsentlig del for sponsorer, at de får vist deres logo på skærmen i alle 24 timer. Det er meget væsentligt. Det er meget væsentligt, når vi eller holdene går ud og beder om sponsorater, at vi kan fortælle, at det bliver vist på storskærm, vi sponsorer os. Nu, du var fighter sidste år, gik fighterrunden, ikke? Jeg var fighter sidste år, jeg har også været fighter i år, og jeg gik også fighterrunden i år. Men ved siden af at være fighter,
der er jeg jo så formand for hele stafetten. Og nu er det jo sådan blevet lidt udviklet, fordi der blev jo snakket om, at nu kommer der noget i Maribo til næste år. Kommer der til at være et samspil mellem jer to, altså jeres hold? Altså, indtil nu ved vi jo ikke, hvad der kommer. Det vi ved nu, det er, at Stafet for Livet Nykøbing Falster gentager sig i 2016 i august måned, er planen. Vi skal jo nu i gang med næste år, altså 2016-forberedelserne går vi jo i gang med. Lige så snart vi nu lige får skyllet støvet af og får trukket vejret, så går vi i gang med det og evaluerer, hvordan det har været i år, og så begynder vi at bygge den næste op. Så er det rigtigt, som det også har fremgået af dagspressen, det er rigtigt, at Kræftens Bekæmpelse, altså vores hovedkontor, de forsøger at etablere en tilsvarende stafet i Lolland Kommune, og der har så i den sammenhæng været nævnt Maribo. Det, der er indtil nu, og vi ved indtil nu, det er, at de har indkaldt til et frivilligt møde for at se, om det kan lade sig gøre og etablere en stafet. Bliver der etableret en stafet i Maribo, så vil vi selvfølgelig i en masse sammenhæng have et samarbejde med den stafet. Der vil være noget udstyr, begge stafetter kan bruge. Der vil være nogle deltagere, som måske vil deltage begge steder, fordi at det i sig selv er jo en familiebegivenhed, en firmabegivenhed at deltage i sådan noget her. Og der vil selvfølgelig blive en koordinering mellem de to stafetter og så videre, så de ikke finder sted samme dag og så videre. Men alt det er alt for tidligt at udtale sig om. Og kommer styregruppen så til at bestå af de samme til næste år, eller bliver I så udskiftet? Jamen, i det store hele, altså styregruppen er jo også en frivillig organisation, alle er jo frivillige. Men altså de tilkendegivelser, jeg har fra mine kollegaer i styregruppen, det er, at i det store hele, der fortsætter vi. Der er nogen, der ikke har taget endelig stilling til, om de vil fortsætte eller ej. Og det er klart, når man er midt i her, hvor vi ikke har sovet de sidste par døgn, hvis man så bliver spurgt der, så er svaret selvfølgelig, det ved jeg ikke endnu. Nu skal jeg altså lige have sunket stafet 2015. Men ja, min fornemmelse er i det store hele, at hele styregruppen og frivilliggruppen fortsætter. Ja, og jeg kan se på de frivillige, at der er mange navne, der går igen, blandt andet både i styregruppen, men også sådan med jeres teknik og sponsorer og sådan nogle ting. Hvordan kom de selv, eller opsøgte de dem fra sidste år af? Jamen altså, vi har jo startet hele forberedelsen. Det her jo startede jo i oktober-november sidste år, hvor vi indbød alle frivillige fra den tidligere stafet i Sakskøbing. Der indbød vi jo alle frivillige, og i øvrigt også alle deltagere, til at komme til et møde for at se og fortælle, at vi skulle lave en ny stafet. Og for at spørge, om der var nogen, der havde lyst til at være med. Og det er det, der er sket jo. Jeg kom med der, fordi jeg deltog som fighter. Jeg var indbudt til et frivilligt møde, altså for at tilkendegive, om jeg ville være med som frivillig. Og at jeg så endte med at blive formand. Jamen, altså, det er jo ikke sådan noget, hvor vi har afstemninger og sådan noget. Det er, hvem vil påtage sig hvilken opgave. Og jeg blev spurgt, om jeg kunne påtage mig opgaven som formand, for den tidligere formand gik af, ikke for manglende interesse, han har været her som deltager i stafetten i år, nej, men på grund af manglende tid. Og så blev jeg spurgt, om jeg kunne tænke mig det, og ja, så blev det mig, der blev formand. Og det har jeg ikke fortrudt det eneste øjeblik. Og vi har faktisk også fået et par spørgsmål per mail og sådan nogle ting. Hvorfor en scene til Stafet for Livet? Det var sådan et generelt. Har alle stafetter en scene, eller er det kun Nykøbing og nogle få andre? Der bliver jeg jo svaret skyldig, for vi har 48 stafetter i Danmark i år. Jeg ved ikke, hvor meget man har med scene. Jeg ved ikke, hvor meget man har stationært og så videre, de steder, man laver det. Det er jo ikke alle steder, det foregår på stadion. Nogle steder foregår det i parker og så videre, hvor man måske i forvejen har en form for friluftsscene. Men en stor del af stafetten er jo det underholdningsprogram, der kører, så det er jo nødvendigt at have en scene.
til vores kunstnere. Og et andet spørgsmål, det er, det kommer til at være her igen til næste år, ja, eller hvad? Ja, vi gentager det. Altså nu, sidste år var det i Sakskøbing. Nu er det flyttet til Nykøbing af praktiske årsager, fordi det her stadion egner sig bedre til det. Og nu er det besluttet, altså det er her, vi bliver. Så alle stafetter i Guldborgsund Kommune, der skal afvikles i fremtiden, bliver afviklet i Nykøbing Falster. Og på atletikstadion, så længe kommunen vil stille det til rådighed for os. Og så har jeg et sidste spørgsmål. Er der noget, du sådan til seerne derude vil fortælle her på falderæbet? Ja, meld jer til den næste stafet 2016. Det er en fantastisk oplevelse. Vores lysceremoni i aften, det er en fantastisk oplevelse. Meld jer. Kom til den næste stafet. Er der nogen, der kunne tænke sig at være med, fordi de har været her i weekenden? Så meld jer til stafet for livet, og det kan man gøre på stafet.dk. Der kan man se alle oplysninger om, hvordan man gør. Du skal have mange tak for interviewet, og du må have held og lykke med det sidste, du skal have pakket ned. Selv tak. Her er vi til Musik på Torvet under Nykøbing Falster Festuge. Det er tirsdagens program, som lagde ud med Anna David, efter hun rent faktisk også havde gæstet Nykøbing om mandagen i forbindelse med Radio Sydhavsøernes koncert. Der havde vi lejlighed til at tale med hende, og det har vi sendt i en tidligere udsendelse. Så lad os hurtigt haste videre til nogle af de andre solister, der optrådte om tirsdagen. Jeg har her fanget Basim backstage på Nykøbing Torv, og velkommen til dig til Nykøbing. Jo, tak. Og du er ikke rigtig fanget mig jo. Jeg er lidt fri, ikke? Du får lov at gå bagefter igen. Nej, det er godt. Men jeg holder fast i dig, så længe vi snakker sammen. Det vil jeg glæde mig til. Og du skal jo på scenen her om lidt og optræde. Det er korrekt. Og du har været her for nogle år siden, så vidt jeg husker. Ja. Kan du huske, at du var på Torv også til, jeg tror det var Radio Sydhavsøernes koncert for 2 år siden? Det kan jeg huske, ja. Og det var rigtig sjovt. Det var en fed oplevelse. Og det var jo, nu skal jeg tænke mig om gang, for det var jo lige efter, at du havde vundet det danske Melodi Grand Prix. Nej, år siden. Det er jo et år siden, jeg vandt. Sådan nogle halvandet år siden. Jeg ved ikke... Så har det været lige før, ja. Var det før eller efter? Kan du huske det? Jeg kan ikke huske. Jeg er vildt dårlig til at huske, hvor jeg spillede. Så har det været før. Før. Ja, for det var sidste forår, du vandt. Altså for godt et år siden. Ja. Ja. Og der må det taget en kæmpe drejning, din karriere, efter det. Ikke sådan overdrevet, vil jeg sige. Jeg spiller lige så mange koncerter nu, som jeg gjorde før Melodi Grand Prix. Jeg synes, det er ret meget det samme. Nu synger folk bare rigtig højt med, og det er jo rigtig dejligt. Men man kan sige, nu har du fået en klassiker. Det er rigtigt. Og det er jeg i hvert fald glad for, at man kan få folk op af stolene og få folk til at danse. Så det er jo altid, der må ikke, der kommer flere af den slags. Men det vil sige, at du generelt har rigtig meget at lave hele tiden? Ja, det synes jeg. Det synes jeg. Lige i år har jeg skruet lidt ned for blusset, fordi sidste år var så massivt. Og man tænker, eller jeg tænker, måske man også skulle give folk noget ro for Scooby-Doo'et op. Så jeg har taget det stille og roligt i år og ligesom koncentreret mig om at skrive nogle flere sange og være i studiet og arbejder på noget nyt materiale. Så, men ellers så, ja, så har jeg det godt og er glad for at komme her til Nykøbing Falster og spille. Jeg skulle også til at spørge dig omkring nyt materiale. Har du noget på vej? Altså, man kan sige, at jeg har noget på vej, når jeg er noget klar. Og lige nu arbejder jeg på, det er en proces, kan man sige, ikke? Altså, jeg har ikke lyst til at udgive noget, bare for at udgive noget, for det kunne jeg gøre hver dag. Så jeg venter til det helt rigtige er der. Så, ligesom det tager lang tid at lave god mad, det må du vide jo, så tager det også lang tid at lave rigtig god musik. Og nu er det jo så snart nogle år, du har været fremme, siden du var med i X-Factor. Hvordan, hvis du kigger tilbage, synes du, din karriere har gået, og hvordan det har udviklet sig? Man kan sige, at jeg er jo ekstremt taknemmelig og glad for, at folk har taget mig ind til deres hjerter, og folk godt, generelt godt kan lide mig. Jeg synes, at jeg har klaret den godt, hvis man må sige det. Startede, da jeg var 15 år gammel. I dag er jeg 23 år gammel og har udgivet 3 album, spillet over 600 koncerter, og har lavet musical og tv og skuespil osv. Så jeg synes, jeg har klaret den godt.
Hvad synes du? Jamen, jeg synes også, du har klaret dig godt, for når man tænker tilbage på andre, der har været med i X-Factor, og så ikke engang vundet det, så har de måske lige været fremme, og så forsvundet igen. Hvor du har ligesom holdt den kørende hele tiden og kommet med nyt, og så har du, som du siger, været med i forskellige ting, og ikke mindst Melodi Grand Prix, så jeg synes også, du har klaret det rigtig flot. Det er jeg glad for, du synes. Ja. Det er rigtig godt. Så jeg tror, der skal nok komme mange mennesker her på torvet og høre dig spille. Lad os nu se, de har lavet skybrud jo. Så jeg tror, det lige går udenom Nykøbing. Gør, yes. Ja. Jamen, så er jeg glad. Så elsker jeg Nykøbing. Jeg bliver. Hvad for et setup kommer du med her i dag? I dag kommer jeg med mine to musikere, Nikolaj og Oliver. En bassist og en guitarist og en masse gode sange. Og så meget på scenen, ikke? Og så er det jo sådan en hel koncert, kan man sige, i forhold til for eksempel på Radio Sydhavnsørenes. Der var det jo 2-3 numre, du nåede at give. Ja, lige præcis. Ja. Men i dag er det nogle af de gamle sange og nogle af de nye sange. Og lidt forskelligt. Så vi kommer godt omkring. Og nogle af de gamle sange fra X-Factor også spiller jeg. Der var jo, jeg spillede Glå på vinduet dengang i 2008. Anne Lindt-klassikeren. Og den får jeg også lov til at spille i dag, så det glæder jeg mig til. Vi glæder os til at høre dig, og så må du have alle mulige held fremme over. Tak skal du have. Lige måde. Tak til jer. Fedt. Ja, tak. Har du godt, det der var her? I stedet, hvor jeg kan gemme mig. Når jeg behøver en fantasi. Bare lad musikken løfte mig. Let's go!
Jeg har fanget Johnny Deluxe herude bag backstage her på Nykøbing Festuge. Og nu har det regnet og sådan nogle ting, men I har stadigvæk publikum derude. Er I klar? Ja, så er klar. Og jeg har lige et par hurtige spørgsmål. Hvornår var det første gang, I spillede? Altså i det hele taget? Ja. 2002. Ved Køkkengård i år 2000. Ja. Ja, ja. Min første koncert var nok i 2003. Ja. Ja. Kan I huske de første sange, og hvor det var, I spillede? Allerførste job, det har nok været på Café Rust i København. Og så ellers har det været Randers, det har været Krutzen. Von Hatten. Det har været inde på Krutzen. Ja. Hvordan fik du ideen til at samle jer igen? At det var nu ikke kun min idé, Det gad jeg egentlig også godt høre. Det er faktisk fordi, at jeg var ude og spille nogle ting med mit eget. Så når jeg en tilgang spillede en Johnny sang, så kunne jeg bare mærke lige pludselig til sidst, at der var helt vildt meget, der var meget hype omkring det. Og især på gymnasier og de unge mennesker. Og så tænkte vi, at hvis vi havde lyst til at spille igen, vi mødtes og havde lyst, og så tænkte vi, lad os prøve. Og så, ja, nu har vi spillet sammen et halvt år igen i klubber, mest diskoteker og gymnasier, og det går helt sindssygt. Fedt, altså. Fedt. Ja. Så jeg er glad for, at vi gjorde det. Altså. Lige et privat spørgsmål, hvis det er okay. Ja. Er det rigtigt, at du skal giftes med Katrine? Ja, det er rigtigt. Ja. Fantastisk. Nej, det sker på scenen i aften. Ja, vi bliver gift i aften. Er du så faldet til hernede på Falster? Ja, nu har jeg boet her i, hvad er det, efterhånden 3 år, 3,5 år. Og jeg elsker det. Jeg bor sådan lidt uden for Nykøbing. Så jeg elsker det. Rigtig glad for det. Og tak fordi I holdt ud, på trods af regnen. Vi går videre med en sang, som engang for mange år siden var titelsangen til en film. En film, der hed Nynne, og sangen hedder Det Du Gør. Hun er aldrig melankolsk, når hun græder er det kunstbost. Men inden i har hun psykoser nok for ni. Hun er nattens glad i tøs. Klasse, selvom hun er løs. Hele sned og ser bedre ud, når hun er stiv. Er det du gør? Er det du gør? Jeg kunne kende dig i flere. Og hvis du spørger, er det nok du gør? Nok du gør ved mig, at jeg Nu skal vi se et indslag fra Lollandsløbet 2015. Nakskov Cykelklub og Lions i Nakskov havde søndag den 16. august arrangeret cykelløb med ruter for hele familien. Omkring 250 deltog, og der var ruter for både store og små, trænede og utrænede. Deltagerne kunne vælge mellem 16, 25, 43, 75 og 112 km. Vores udsendte medarbejder Ib Mogensen tog med på ruten 43 km og gennemførte på en time og 46 minutter.
and the wrong girl. All tonight. One got children, but they can't be one by one. Did you tell me sorry? I'm happy on the car. But not today. Better bye bye. Go sing a fire and fire. When the morning comes. One got children, but they can't be one by one. Thank you.
one scotch, yeah. One beer pot, one beer. I want scotch, yeah. I want bourbon, I want beer. Me and my baby, we went on the street. I can't find her, she can't find me. I want scotch, one bourbon, one beer. I want scotch, yeah. I want bourbon, one beer. I want scotch, yeah. I want bourbon, I want beer. Well, me and my baby, we went on the street. I can't find her, she can't find me. I want scotch, one bourbon, one beer. Tak skal I have.
sørg nu endelig for at få nogle gode, glimrende, kølige fadøl herop fra, siden af.
Så er vi nået til vejs ende for denne udsendelse. Husk, vi har mere nyt allerede onsdag aften kl. 22, som også bliver genudsendt flere gange i løbet af ugen. Tjek vores sendetider lige om lidt, og du kan også læse mere på vores hjemmeside tv-m.dk. Tak for i dag, og på gensyn.